Ishuset på Marselisborg Havn er en familiedrevet virksomhed. Mor har gjort problem med skulderen, så må datteren Julie tage til Italien og lære at lave hjemmelavet is, men sammen med mor. I år bliver en meget speciel sæson, fordi jeg bliver opereret i min skulder, og det gør, at jeg ikke kan lave is i år. Men heldigvis så er vi jo et familiefirma, og heldigvis så har jeg jo min søde datter, Julie, som hjælper sin mor i den her sæson. Jeg har måske en anden indstilling til den, end min mor har haft før og har. Og sådan, så på den måde tror jeg også, det giver noget godt, at der lige sådan kommer noget nyt. Og det er jo fedt at være med til sådan at skabe et produkt, og når jeg kigger ned på havnen, så er det altid været min mors is, de har gået og spist. Men nu oplever jeg lige pludselig, at det er mit eget, at de går rundt med. Så det er mærkeligt, men det er også rigtig, rigtig, rigtig fedt. Det er et familiefirma på mange planer, og det vil jeg sige, har jeg ikke vidst det før. Jeg har altid vidst det, men har jeg ikke vidst det før, så ved jeg i hvert fald i år, hvor at man er lidt på hælene, hvor privilegeret man er over at have sådan en stamme af gode, lojale, unge mennesker, der bakker op om vores idéer og om vores firma hernede. Og også noget af det, jeg vil se, om jeg kunne prøve at arbejde med i år, det er hjemmelavet ispinde. Og det kunne jeg godt tænke mig, det prøvede vi at lave nede i Italien. Og det var, vi kunne lave de mest fantastiske smagskombinationer, med hvor vi sådan både har med chokoladeovertræk, og stadig har den her lækre og hjemmelavet is. Så det håber jeg på, eller det skal jeg prøve at arbejde mig hen imod, så vi også kan sælge i år som noget helt nyt. Og der kan vi jo lave alle mulige lækre sorbeter med stivende chokoladeovertræk, og det bliver, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig lækkert. Jamen, også en af de ting, at jeg ligesom er vokset op med hernede gennem alle de år, hvor vi har haft butikken, det er jo, at vi bruger frisk frugt til alt vores sorbet. Og selvom det giver klart mere arbejde, men så synes jeg også, at resultatet bliver altså også bedre. Og man kan jo få lov til sådan at smage en masse forskellige, og sådan at smage sådan fra gang til gang, hvordan det lige er nu, og bærene smager måske anderledes til sommer, end de gør lige nu, og alt efter hvad sorter vi bruger. Og det synes jeg, det er noget af det fedeste ved at lave sin egen is, at man også ligesom man bliver stolt over det produkt, man laver. Dengang det gik op for mig, at det jo nok ikke var mig, der skulle til at lave så meget i år, så tog Julie og jeg til Italien på iskursus. Så jeg har også haft den fornøjelse, at jeg har været skolekammerat med min datter i år. Jeg er ikke sikker på, om fornøjelsen var gensidig, men jeg synes i hvert fald, at det var sjovt. Ja, det var spændende at være i Italien, og sjovt sådan at være på. Jeg har aldrig været på kursus før, jeg har altid bare været ude at rejse, og så det var noget helt nyt. Og det var lidt sjovt der med at være den yngste, fordi jeg var jo klart den yngste, og de kunne ikke sådan helt bedømme, hvor gammel jeg var. Og her synes jeg jo selv, jeg var så forfærdelig voksen, fordi jeg lige har været på højskole og flyttet hjemmefra og har rejst verden rundt og sådan noget. Og så oplever man lige pludselig, at man kommer ned, og så kommer de hen. Jamen, der var en, hun for eksempel, hun kom ind og gav mig kinderchokolade, fordi hun tænkte, at det lignede jeg egentlig, der godt kunne tænke mig. Så det gav jo lige sådan lidt et knæk i ens voksne selvfølelse, men altså, det kunne jeg godt tænke mig, så det var super fint. Men ellers så er det også, det er godt at arbejde sammen med min mor, det er noget andet, men jeg synes, at vi har fundet sådan et godt kompromis med at være, være mor og datter og være kollegaer på en eller anden måde, så jeg synes faktisk, at vi klarer det rigtig, rigtig godt.